Velkommen indenfor. For dem, der ikke har været med før, så vil jeg gentage, hvad jeg sagde, da vi startede i går, at der er næsten ikke noget, der ikke er forandret på kulturmødet i år, dog med en enkelt undtagelse. Vi gør, hvad vi altid gør, nemlig vi taler om kunst og kultur, om kunstens og kulturens rolle i samfundet, og de vilkår, den bliver skabt under og brugt under. Det samme gør vi nu. Det skal handle om bøger. Og man kan jo sige, ser vi på forbruget, så man på forbruget for 50 år siden, ser man på det i dag, så fylder bøger helt utroligt meget. Spørgsmålet er så, om ikke også bogforbruget er udfordret. Det ved vi, at det er. Til at diskutere det, der har vi en række gæster. I kan se dem alle sammen her. Vi starter på bedste, kan man sige, højskolemanér, med et navneopråb, så I kan se, hvem det er, I skal møde i de kommende minutter. Med os har vi Birgitte Bergman, kulturordfører fra Det Konservative Folkeparti. Velkommen til. Vi har Henrik Møller, som er næstformand i Folketingets Kulturudvalg, medlem af Folketinget for Socialdemokratiet. Vi har Thomas Illum Hansen, som er forskningschef på Professionshøjskolen, og for nylig har skrevet en bog med hvilken titel? Læse. Kunsten at læse. Vi har Morten Hesseldal, der kender bøger i alle mulige, kan man sige, jobfunktioner, forfatter selv, i øjeblikket administrerende direktør på Gyldendal. Vi har Merete Pryds-Helle, som jo er en af landets bedst sælgende og mest læste forfattere. Og så har vi Merete Riisager, hun gør selskab undervejs. Og så har vi besøg af dig, Milan. Og hvorfor er det, du er her i dag? Det er, fordi jeg har gået på Brønderslev Forfatterskolen, og jeg skal fortælle lidt. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Du er 15 år gammel. Vil du gerne være forfatter? Ja, altså, det er jo en lidt usikker karrierevej, men hvis det kan lade sig gøre, så... Ja. Hvor længe har du haft den drøm? Siden jeg var 11 år gammel. Okay, så det er en gammel drøm allerede, kan man sige? Ja, det kan du godt kalde det. Hvordan startede den tanke? Den startede, da jeg begyndte at skrive, da jeg var en 10 år gammel, og så har ligesom udviklet sig derfra. Mhm. Alright. Og du er hvad vil du gerne skrive? Jamen, altså, jeg fokuserer på en masse genre, ikke? Noget YA, noget krimi, noget fantasy, forskelligt. Hvem er dine forbilleder? Har du idoler? Ja, altså, Dennis Jürgensen og Bjarne Reuter er der to idoler, hvis okay. Det er litterært, du mener. Så var det dit billede, da du besluttede dig til at blive forfatter for 4-5 år siden, og det var en drøm, du fik til at du ville gerne være Dennis Jürgensen eller Bjarne Reuter? Ja. Lidt større måske. Lidt større. Alright. Og du har noget med, du gerne vil læse for os? Ja. Det er rigtigt. Og, så, og skal vi vide noget om det, du læser, eller skal du bare have lov at gå i gang? Jamen, det er det, essay. Så jeg ved ikke, om der er mere, I behøver at vide. Jeg tror bare, du skal læse. Det tror jeg da også bare, jeg skal. Så mine damer og herrer, nu er bordet hos Milan. Værsgo. Det er egentlig rystende, hvor hurtigt en situation kan gå helt af helvede til. Jeg mener, se på historien. 1900-tallet så ud til at blive det allerbedste århundrede, hvor biler, fly, elektricitet og ikke mindst luksus var i fremdrift. Men to skideskud, to latterligt heldige skud med en elendig Browning-pistol fra 1910, ødelagde hele det 20. århundrede, da projektilerne i 1914 fældede ærkehertog Franz Ferdinand og hans kone Sophie. Hvis de to skud havde ramt forbi, var kejserriget Tyskland blevet en socialistisk republik. Østrig-Ungarn ville være et land i fremgang under Franz Ferdinands styre. Der havde ikke været nogen Israel-Palæstina-konflikt, da det osmanniske rige havde bestået, for slet ikke at snakke om den kolde krig. Men på grund af de to skud fra Gavrilo Princip, den 19-årige nationalist, kollapsede hele Europa. Det jeg vil frem til er, hvor meget tilfældet betyder i vores liv. Ikke kun på verdenshistorien, men på alt hvad vi gør. Hvis du køber et skrabelod, er det tilfældet, der afgør, om du næste måned skal drikke kokosnødsaft på Madagaskar eller filterkaffe i Måløv. Måske har du følelsen af, at du bestemmer over dit eget liv. Det føles måske som om, det er dig, der træffer beslutningerne, og det er dig, der har magten. Men der tager du fejl. For eksempel, da jeg gik i 4. klasse. Jeg blev mobbet en del. En dag fik jeg nok og smadrede en af drengene. Det var ikke en af de slemme. Faktisk var han okay. Han mobbede ikke rigtigt. Var bare en passiv medløber og ikke specielt begavet. Men tilfældet ville, at det var ham, jeg nikkede en skalle, ham jeg smadrede, ham jeg sparkede, mens han lå ned. Følelsen af magtesløshed forsvandt. Pludselig var intet umuligt. 4 år senere kan jeg da sagtens se, hvor dumt det var. Men det var jo tilfældet, at det lige var ham, jeg slog, ham jeg sparkede, og ham jeg slog i nikkede en skalle. Mærkeligt, hvorfor jeg absolut slog ham, og ikke en af de mere ondsindede. En kædereaktion? Nej, tilfældet. Tilfældet ville også, at jeg fik det bedre. Tilfældet ville, at jeg kom ind på en ny skole med en uges varsel, på trods af, at andre havde ventet i måneder på at komme ind. Tilfældet havde været til min fordel mere, end jeg aner. At jeg blev født i en god mellemklassefamilie med stor bil, en stor lejlighed i Bruxelles, mens størstedelen, eller i mindste del, de fleste, bliver født i verden under meget fattigere kår og ja, dårligere kår, i for eksempel Afrika, Asien og Sydamerika.
Som sagt kan tilfældet være mange ting, og viser sig i alle livets forhold. Et mål i de sidste sekunder af en VM-final, at finde den store kærlighed på en planet med 7 milliarder mennesker, eller den hjælp, man får, når man pludselig mister fodfæstet. Det klapper vi lige af. Hvad tænker du, Milan, lige for at rise et af temaerne i dag op? Hvad tænker du om, at man jo siger om lige præcis din generation er i en generation, der ikke læser bøger, hvis I overhovedet kan undgå det? Ja, det er jo ikke specielt godt, men jeg tror også, vi er den generation, der lytter mest til bøger. Du kan se på tjenester som Ofibo og Storytel, der virkelig er i fremgang. Podcast er også kommet i fremgang, så jeg tror ikke, det er det med at analysere bøgerne, der er problemet. Jeg tror mere, det er, hvordan man analyserer dem og hører og læser dem. Merete Prysselle, hvis du var på Milans alder i dag, ville du være tryg ved at vælge en karriere som forfatter? Altså, det handler jo ikke om tryghed. Det behøver ikke at handle om tryghed. Det behøver at handle om, at man gør det, man allerhelst vil. Så det synes jeg, skal du bare blive ved med. Ikke? Trygheden er jo ikke det, man har som mål. Trygheden handler om at udtrykke sig og finde sin stemme. Og her var jo en stemme, uden tvivl. Så det synes jeg er fint. Der er jo dem, der siger, at når man vælger en karriere som musiker, eller skuespiller eller forfatter, så ved man godt, at det ikke er noget særligt sikkert arbejde. Man ved godt, at man ikke kan være sikker på ret meget. Sådan var det for 50 år siden, sådan var det for 20 år siden, sådan er det nu. Ser du det som, skal vi sige, et eksistentielt vilkår? Sådan er det bare. Jeg synes, det er dobbelt, fordi jeg ved ikke, hvor meget man egentlig sådan vælger det. Det er jo noget, man kan, og det er jo noget, der lever i en. Jeg vågner jo op om natten med sætninger, der filter sig ind i hovedet. Det, man så kan sige, det er, at der er jo måske ikke nogen grund til, at forfattere skal være dem, som er så fattige i samfundet på grund af de ordninger, vi har. Men det ved jeg ikke, om er en anden snak, eller om den snak, vi skal have i dag. Det er jo klart, at man politisk godt kunne strikke tingene anderledes sammen, så vi ikke er så udsatte i vores erhverv. Ja. Men nu startede jeg med at spørge dig, hvis du var på Milans alder i dag, om du ville have, du ville have mere tvivl eller større reservationer for over at gå ud i forfattergerningen, end du havde i sin tid. Der svarede nej. Ja. Jeg vil sige, at jeg ligesom Milan ville åbne mig over for nye genre. Fordi at litteraturen er jo ikke født på papir. Den er ikke født i en indbundet bog. Litteraturen er jo født som fortællinger, vi fortæller hinanden. Og derfor kan den findes i rigtig mange genrer. Så det synes jeg er en god pointe også. Hvis det er første gang, du ser med fra årets udgave af Kulturmødet, så ved du ikke, hvad du får at vide nu, nemlig at du kan indsende spørgsmål, men også indlæg og kommentarer. Det behøver ikke være i spørgsmålsform til os undervejs. Det kan du på alle de sociale medier, hvor vi er til stede jo altså. Så får vi dem løbende ind her. Det kan være til enkelte medlemmer af panelet. Det kan også være mere generelle pointer. Nå, Thomas Ilum Hansen, du er forskningschef på Professionshøjskolen. Jeg har introduceret dig før og sagde, at du har skrevet den her bog, der hedder Kunsten at læse. En bog, den er 70 sider. Ja. Er vi et sted nu, hvor nye generationer, kan man sige, vokser op uden bøger på en måde, hvor vi kan sige, at det her, det er faktisk en ny og signifikant udvikling? Der er helt klart en ny og signifikant situation, men det er ikke det samme som at sige, at de lever vokser op uden litteratur. Altså Milan har en rigtig god pointe i forhold til, at der er nye måder at tilgå litteraturen på, og lytning er helt klart noget af det, der undervejs. Og e-reolen spiller også en rigtig stor rolle. Så du siger, at der er et skift i forbruget, men der er også noget i, hvordan unge ser på bøgerne, ikke? Jo. Hvad er det? Nå, men altså, i forhold til, når vi undersøger, i forhold til, hvad elever siger, så er der en tendens til at opfatte litteratur og læsning som noget, der er skoleagtigt. Mm. Og der tror jeg i øvrigt, at skolen har en rigtig stor rolle at spille. Men også, som vi taler om her i dag, kulturpolitik. Mm. Kulturpolitik indbefatter jo også skolen. Altså, vi har haft et dansk fag, som hvor der har været vægt på redskabsfag i nogle år i forhold til at styre og måle, hvad det er, vi skal med danskfaget. Men danskfaget er også et kulturfag, så derfor så har skolen en meget vigtig rolle at spille i forhold til noget af det, der er vigtigt at opleve. Men det er jo, hvis jeg skal spille djævelens advokat, så kan man sige, at det er jo sådan, vi gerne tænker i Danmark. Hvis der er et andet problem, og tingene ikke er, som vi gerne vil have dem, så finder vi en institution, så sætter vi institutionen til at gøre det. Nogen vil sige, hvis unge mennesker i forvejen har en opfattelse af, at det at læse, det er sådan lidt lektieagtigt, så er det måske ikke den rigtige vej at gå. Altså, måske står vi over for en udvikling, hvor vi kan sige, at vi kan begræde, eller vi kan have alle mulige holdninger til det, men bogen kommer til at tabe territoriet i de kommende år, som en naturlig konsekvens af, at vi lever vores liv på alle de skærme, vi gør. Jamen, der skal man huske på, at kulturpolitik er jo til stede i alle, eller bør være til stede i alle hjørner af samfundet. Altså, hvis vi lige sammenligner med Frankrig, der er nu her efter coronakrisen, noget af det første, de lukkede op, det var deres boghandlere. Mm. Og det er jo fordi, de opfatter boghandel som en kritisk funktion. Og der tænker jeg, at
Det har jo nok noget at gøre med, at der var en præsident på et tidspunkt, der sagde, at vi kan ikke undvælge litteraturen, fordi den er vores forbindelse til virkeligheden. Så derfor så tænker jeg, selvfølgelig har skolen en rolle, men det er jo ikke uafhængigt af den kulturpolitik, der er omkring skolen. Når du skriver om kunsten at læse, så ligger der jo også i det, at når man, altså, man kan vende sig til at læse, eller man kan ikke vende sig til at læse. Hvad er det, man, jeg havde sagt, mister, hvis ikke man ligesom samler det op, det at læse bøger? Jamen altså det, man mister, ved vi, det, og det ved vi faktisk mere om i dag, for der kommer mere empirisk forskning i, hvad det egentlig er, hvilken forskel litteraturen gør. Og det vi mister, altså man kan sige, der er jo mange kunstarter, som der kan give noget i forhold til empati. Men det er noget af det, der har været fokus på. Men det litteraturen gør, det er jo ikke bare empati, men det er, sådan meget, det er jo meget mere sofistikeret forståelse eller sensitivitet over for andre mennesker, sociale relationer, indblik i psykologiske mekanismer. Mm. Og det har jo noget at gøre med den billeddannelse, som også ligger hos læseren. Altså når man hører Milan læse op, så sker der jo noget, det er noget, vi kalder mental simulering. Der sker et eller andet, der sker en følelsesmæssig transport, og det gør det på en anden måde, end det går inden for de andre kunstarter. Morten Hesseldal, der introducerede dig før, der sagde, at du selv skrev bøger, og du er forlagschef nu på Danmarks altså ubetinget største forlag. Der sker noget nu, ikke? Altså for 10, 20, 30 år siden, der var bogen der stadigvæk, og der kom de nye medier, og vi har levet med den udvikling, hvor der er blevet flere og flere platforme og flere og flere muligheder. Går vi ind i en fase nu, hvor nogen kommer til at tabe? Også ansporet af coronaudviklingen. Der vil være live-events, der forsvinder. Der vil være andre genrer, der forsvinder. Måske taber bogen territoriet, så det bare sådan, det er. Der sker forandringer. Jeg tror ikke, at bogen som sådan er dem, der er mest presset under en pandemi. Det har vi jo kunne se her, hvor de steder, der var afhængige af et venue, koncertsteder, biografer, teater, det var dem, som havde det virkelig svært, hvor bogbranchen sådan set godt kunne sælge bøger. Det var ikke bare i Danmark, det var altså, alle vejene. Fra et forretningsmæssigt synspunkt. Fra et forretningsmæssigt, så er det en meget god kalkyl. Altså den dag, vi alle sammen sidder i bunker under jorden, så kommer vi til at læse bøger. Det kan bøger. Vi se. Så læser folk bøger, ja. De lytter til bøger, og på den måde er det fedt at være forfatter og forlægger. Men det er klart, at bogen som medie er jo presset af alle de andre medier, der er kommet til de sidste 25-30 år. Og man kan sige, det er jo udmærket. Der er kommet flere tilbud. Og hvis det, som de andre medier kunne, det var noget af det samme, som det bogen kan, så kunne det også være ligegyldigt, altså i forhold til, om vi behøver at bekymre os om bogen. Men sagen er, at de andre medier ikke kan det samme som bogen. De kan noget andet, der også er fint, men de kan ikke det, bogen kan. Og noget af det, som bogen kan, det er noget af det, vi måske har allermest behov for i dag, nemlig fordybelse, at man ikke hele tiden har den her korte opmærksomhed, fordi man bliver afbrudt af notifikationer, men at der her i gennem læsning er en chance for at falde ned og have et tempo, der er anderledes end den verden, vi omgiver i dag. Det tror jeg er sindssygt vigtigt, og det er der ikke ret mange om nogen andre medier, der kan. Når man satser, som I også gør i de her år, på e-bøger, når man satser på lydbøger osv., ikke? Altså, er det så et udtryk for at sige, om vi kan godt se, at der er noget med altså, vi kan godt se, at vi er nødt til at opdatere bogen, eller bogen er nødt til at følge med. Og er det så det samme? Altså, giver en lydbog eller en e-bog nødvendigvis helt den samme oplevelse? Giver den lidt andet, ikke? Altså, men for det første, forlag og forfattere, tænker jeg, de er jo ikke i trykkeribranchen. Vi er jo i branchen for at skrive historier eller udgive dem. Og hvis man kan formidle historier som lydbøger eller alle mulige andre medier, kan man sige, udtryk imellem de medier, vi kender i dag, så er det også bare fint. Altså, vi skal prøve at finde ud af, hvordan indholdet bedst muligt kommer ud til forbrugerne, til læserne, fordi det, vi er her for, det, som vi er her for som forlag, det er, at vi gerne vil forandre folks hjerter og liv. Vi vil gerne gøre indtryk på dem, og derfor skal vi jo nå dem, hvor det er. Jo, men har du hjertet med, når du siger det, Morten? Når du siger, at vi er i forlagsbranchen, vi er ikke i trykkeribranchen? Fuldstændig. Okay. Fuldstændig. Sidste år solgte vi flere digitale enheder end trykte enheder på Gyldendal. Det er skønt. Vi når ud til flere læsere. At de læser den på en iPad, eller om de lytter til det som lydbog, det synes jeg er skønt. Selv er jeg rigtig glad for at læse den trykte bog, men der er der intet i vejen for at tilegne sig teksterne, historierne på de andre medier også. Det er jo ikke et enten eller. Så du ser det ikke sådan, at I også er i, kan du sige, en fase nu, hvor I sælger ud, I løber hurtigere for at følge med? Vi løber enormt hurtigt, fordi tingene skifter enormt hurtigt, og der bliver, teksterne bliver efterspurgt på anden vis, end de gjorde førhen. Mm. Derfor løber vi hurtigt, men vi er fuldstændig rolige i forhold til, om bogen vil overleve, om det at fortælle historier også er vigtigt fremover. Der er vi knusende rolige hver eneste morgen, når vi står. Alright. Mariette Riise kommer op en gang. Her kommer Mariette Riise, og hun er jo tidligere undervisningsminister. Det skal jeg spørge hende til om et øjeblik, men så er hun jo også forfatter netop til sin første bog. Selvbyggerbørn hedder den, hvis I rykker lidt sammen. Mariette Riise, lad mig,
lad mig, fordi du sad jo i virkeligheden, du var minister på et tidspunkt, hvor den her udvikling var altså i fuld gang, hvor man jo bare konstaterer det, vi står og taler om nu, det som vi hører Thomas beskrive før, som er en generation, der har et andet forhold til bøger. De læser færre af dem, lytter måske mere, som Milan sagde før, men opfatter måske også bøger lidt som lektielæsning. Lad os nu sige, at det accelererer. Lad os nu sige, at det er sådan, det kommer til at gå. Næste gang man måler, så vil man sige, ja, der er meget, der fylder, men bøger, de fylder mindre. Er det et problem? Ja, det er det, fordi børn og unge har brug for den fordybelse, som der her bliver talt om. De har brug for at forstå verden, også igennem noget, der er fortalt, som fylder noget, hvor man skal sætte sig ind i noget, som kræver noget af en. Der ligger en dannelsesopgave i at læse en hel bog, altså sætte sig ind i et helt univers, som ikke bare er hurtigt overstået i en YouTube-video. Så der ligger et pres fra teknologien, som vi kun er begyndt at forstå. Vi er kun begyndt at forstå, hvad det gør ved børns hjerner. Jeg er meget teknologibegejstret generelt, men jeg tror også, at vi kommer hen til et punkt, hvor vi vil se det, som dengang vi fandt ud af, at der var noget mad, der var meget usundt, hvis man ikke arbejdede i marken. Mm. Så blev man nødt til at lave kostpyramider og prøve at forholde sig til fødevarer på en helt anden måde. Og sådan vil vi også have det med teknologien, at vi bliver nødt til at tage det i mindre doser. Vi bliver nødt til at lave andre ting, fordi vores hjerner har brug for, at vi også fordyber os og forstår verden igennem kulturprodukter, som er noget andet end det hurtige, den hurtige teknologi. Men er det rigtigt forstået, at du ser nogle ting nu, som du ikke så, da du sad på ministerkontoret, ikke? Eller nogle sammenhæng, eller nogle mønstre, som du fornemmede, da du var minister? Noget af det, jeg har skrevet min bog om, det er noget, jeg har erkendt igennem 10 år, så på den måde er jeg meget langsomt opfattende. Jeg har i hvert fald taget nogle erkendelser med, som jeg langsomt har bygget op. Så alt det her med, hvordan unge har det i verden og i Danmark i dag, jamen det bygger på 10 års opsamlede erfaringer. Så det er ikke så hurtigt, nej. Og man kan sige, uden at få jer hele din bogs hovedpointe væk, så kan man sige, at du efterspørger virkelig også en form for refleksion, ikke? Altså... I høj grad. Jeg tror, at den hurtighed, som vi omgiver børn med, den dekonstruktion, det krav på konstant foranderlighed, at det er det, der kort sagt presser børn og unge i en grad, sådan at nogen oplever mistrivsel og angst. Og derfor er der behov for ro, derfor er der behov for at træde ind i nogle kulturelle fællesskaber, derfor er der behov for at forstå verden igennem kulturen. Henrik Møller, du er næstformand i Folketingets Kulturudvalg. Er det sådan overordnet rigtigt? Fordi det er jo i hvert fald den historie, man hører meget i kultursektoren og uddannelsessektoren. Det er jo, at de sidste 20-25 år, der har vi haft i det her samfund enormt meget fokus på bundlinjen. Vi har enormt meget fokus på, hvor hurtigt vi kan komme ud på arbejdsmarkedet, hvor længe vi kan blive. Og vi har haft altså, kan du sige, simpelthen så travlt, at der er meget, vi har ofret over de sidste 20 år. Er det rigtigt? Jeg tror, jeg vil sige både ja og nej. Altså, jeg stod sådan og tænkte lidt på, at det skal ikke undre mig, at der var en historie dengang, da fjernsynet lavede sit indtog, hvad det ville betyde for læsning og for bogens fremtid i forhold til det her. Vi har også diskuteret aviser og bøger fremtidsmæssigt med alle de her muligheder, der er, om det vil være. Jeg tror et eller andet sted, den her gode historie, den vil altid overleve. Så kan man diskutere, i hvilken form den vil gøre det, om det er den fysiske bog. Det tror jeg på. Og jeg er sådan set enig i det der med fordybelsen, at det er noget af det, vi skal prøve at søge hen imod. Hvordan kan vi sikre, at de her unge mennesker og børn får den her fordybelse? Det er jo et godt svar på et eller andet. Jeg er ikke sikker på, at det var et svar på spørgsmålet, fordi jeg sagde jo, har I som politikere i 25 år drevet samfundet derhen, hvor vi har for travlt, og hvor der er... Det var det, som Louise jeg talte om før. Hvor der er en refleksion, en grundighed og en langsomhed, der råder? Ja, jeg synes jo i hvert fald, det går hurtigere, end det gjorde tidligere. Om det også alene som politikere, der har gjort det her. Altså, det er jo en udvikling, hele samfundet har været igennem. Og så vil jeg så sige, at det er selvfølgelig også, der bestemmer, hvordan samfundet skal udvikle sig. Vi er afhængige af en verden omkring os. Der må man bare sige, det der med at tro på, at vi kan bremse de muligheder, som teknologi og valgmuligheder giver... Det tror jeg ikke, vi kan. Jeg tror, vi skal ind og diskutere og sige, når vi er i den her fase, hvordan kan vi så sikre, at roen og fordybelsen stadig er? Men den virkelighed, som Riese beskriver, jo også en virkelighed, der handler om arbejdsmarkedet, som handler om uddannelsessystemets krav. Man kan sige, Birgitte Bergman, hvis det er rigtigt, at det også er politiske beslutninger, der har drevet samfundet mere og mere i den retning og har skabt nogle generationer, og det er i hvert fald det, man hører det fra de unge selv, man hører det fra lærere og andre, der siger, den der testkultur, den fylder rigtig, rigtig meget i unge menneskers liv.
omkring slutningen af folkeskolen og gymnasieårene på en måde, den virkelig ikke gjorde for 10 eller 20 år siden. Er det gået for langt? Jeg vil hellere starte andet sted. Jeg vil starte med at sige, at jeg synes, det der har været helt unikt, hvis man må tillade sig at sige det under corona, det er, at vi har fået langsomligheden ind i vores liv igen. Altså det her med, at man kan se mange steder, at folk er faldet lidt til ro, fordi de har dels kunne sidde hjemme og arbejde, nogen har de facto været lukket ned osv. Og det har jo ligesom åbnet op for, at vi har fået den her langsomlighed ind, som vi har brug for, fordybelsen. Og det er jo vanvittigt vigtigt for, at vi netop har tid til at læse nogle bøger, vi har tid til at sætte os med vores børn og læse bøger højt for dem igen. Men ikke alt, mindst alt inspirere dem til også at læse, for det er vanvittigt vigtigt, at vi får fat i den læsning igen. Er der for mange test? Jeg synes, det er vigtigt, at vi også vender vores børn til, at vi skal også testes. Vi skal også, fordi vi skal dygtiggøre os, også i folkeskolen. Men jeg vil sige det sådan, at nu går vi jo ikke ind for den lange folkeskole, altså den lange tid i skolen. Mm. Og det er jo netop også en af årsagen til, at man skal kunne komme hjem. Man skal kunne komme hjem og fordybe sig i enten en bog eller i noget andet, man holder af at lave. Og det tror jeg har pæset for mange børn, at vi har for lange skoledage også. Nu står vi jo specifikt for at diskutere bogen. Har I en, nu siger Hesseldal før, at han er ikke i trykkeribranchen, han er sådan set altså i princippet ligeglad om og hvilket medietingene bliver solgt på. Hvordan har du det som konservativ kulturpolitiker? Har du en holdning til at sige, vi skal have trykte bøger i det her land, og vi skal læse helst trykte bøger, i hvert fald bøger i det her land? Det er godt, og hvis det medie forsvinder, hvis den platform forsvinder, så er det et problem. Jeg synes, det er jo både og. Jeg synes, det er meget vigtigt, som Milan var inde på. Der er noget, der hedder podcast, som jo er et fantastisk vigtigt medie. Jeg synes også, det trykte er rigtig vigtigt. Så det er jo ikke et enten eller her. Det her, det handler om at have tilgængelighed. At vi har tilgængeligheden, at vi alle sammen har mulighed for at læse. Mulighed for at sætte os ned, om det så er en trykbog, eller det er en podcast, eller det er at downloade en bog, eller købe den på nettet. Hvordan ser du, Morten Hesseldal? Altså man kan sige, ude i den virkelighed, hvor du bevæger dig hver dag, det er Amazons virkelighed. Nu kommer Amazon i Sverige, det har været på vej længe, nu ved vi, at det sker. Og det vi jo står overfor er Amazon og andre virksomheder også. Ikke bare som sælger bøgerne, men som i virkeligheden også producerer bøgerne og går ind og overtager en hel masse funktioner. Det er den virkelighed, I lever i. Hvad kan og skal politikerne gøre, hvis de har en holdning til bogen? Det er jo, altså lige præcis, det er jo utroligt farligt. Altså det her, der kommer nogle udenlandske tech-giganter ind i Skandinavien, sætter sig på distributionen, sætter sig på alle data, kender alt til markedet, laver deres eget indhold. Amazon er verdens største forlag. Mm. Det vil sige, at det, som forbrugerne bliver præsenteret for, det styrer den udenlandske aktører, som selv laver indhold. Og det vil sige, at de gamle indholdsproducenter, det kunne være Gyldendal, bliver skubbet bagud i det, der hedder værdikæden. Og det vil sige, at vi kender ikke noget så til forbrugerne. Vi styrer ikke de vinduer, hvor vores bøger bliver sat op i. Og vi er i konkurrence med nogen, der selv laver indhold. Kæmpe problem. Ikke? Og lige nu kan jeg kun se, at det er Margrethe Vestager, der sådan for alvor gør noget ved det. Men det er noget, vi kommer til at forholde os til. I den lidt grinagtige afdeling så vi jo her i sidste uge, hvordan Google fik fjernet Onkel Reje og Lakridspiber fra DR's børneapp. Og det kan vi jo grine af, men det er jo et eksempel på, at der er nogen, der går ind og siger, vi har nogle andre etiske standarder, end man har i det danske samfund. Og det er os, der bestemmer, fordi vi ejer distributionskanalerne. Og der er der også en risiko for, at vi ske på bogområdet, ligesom det er sket inden for en lang række andre områder. Og det er en politisk opgave at sørge for, at det bliver reguleret. Vi ser, at du har siddet i et ministerkontor. Føler man, når man sidder som undervisningsminister i Danmark, at man har ret meget magt over det der? Jeg synes faktisk, det er en meget fin debat, fordi man skal ikke tro, at man kan styre verden fra Christiansborg. Det finder man ud af, når man træder ind i politik, at man kan ikke bare trykke på de der knapper, og så kan man styre verden på den måde. Der foregår rigtig meget andet. Men det, man kan gøre som politiker, det er jo for eksempel netop at se, hvad der foregår i skolen, fordi det er nemlig meget politisk kontrolleret. Og der har man haft, kan man sige, det der hedder læringsmålstyringen, som har fokus på kompetence, altså hvad kan du gøre? Og det er meget sådan arbejdsmæssigt, og det er faktisk at reducere skolens virke, fordi skolen har også en dannelsesopgave, det har den haft i 200 år eller mere. Så det med viden, forståelse, erkendelse, fortælling, hvis man får det indskrevet ind i skolens
mål og tænkning igen, jamen så kan man faktisk på den måde helt ændre skolens præmis. Det samme med gymnasierne, hvor man har reduceret antallet af værker, man skal sætte sig ind i, fordi de unge, de skal formidle, og de skal holde oplæg, og de skal lave powerpoints. Og sådan, ja, det skal de også, men de skal faktisk også kunne læse et værk fra ende til anden og forstå det, og se, at der har været nogle kunstnere før dem, som har betydet noget for det samfund, vi er i dag. Så den del af det, den kan man faktisk styre politisk. Amazon, det bliver nok rigtig svært. Jeg tror ikke, vi skal være ked af, at der er nogen, der sælger flere bøger. Måske kan vi også sælge nogle bøger til udlandet. Det ville jo være vidunderligt. Merete Pryzelle, oplever du, når du møder, du har jo et kæmpe publikum nu, du hører fra det her publikum, du møder dem landet rundt, oplever du, at han har sagt, at de søger fordybelsen og grundigheden? Altså oplever du, at der er, kan du sige, lidt modreaktion i her? Ja, jeg oplever, at mange søger fordybelsen, og ja, altså, man kan sige, at litteraturen har det jo også godt i det her år. Den er levende, der kommer utrolig mange spændende værker på dansk, på de skandinaviske sprog i det hele taget. Så jeg synes, der er jo ikke nogen grund til at sige, på den måde at litteraturen lider. Den er stærk, og den er slagkraftig, og den bliver læst på alle platforme. Så fordybelsen er der, men selvfølgelig er der jo også, vi ser jo også tv-serier, ikke? Altså, og forfattere taler også om, hvad for nogle tv-serier man ser. Altså selvfølgelig er der jo noget andet, men igen, jeg ser det jo sådan, jamen, det handler om fortællinger, det handler om at fortælle hinanden om livet, og om hvordan vi takler det her svære liv, vi lever, og det kan man jo gøre på alle mulige måder. Mm. Og der er tv-serierne også en måde, og som er for mig at se i familie med romanen. Der var jo nogen, der sagde, og det er allerede et stykke tid siden, som sagde om romanen, den store roman i USA, taler man om The Great American Novel, man går og venter på, og den nye Great Gatsby, og hvornår får vi, så ved jeg altså ikke. Altså, der var nogen, der sagde for nogle år siden, om den der idé om romanen som det store pejlemærke, nu kommer den næste roman, som vi alle sammen taler om i 10 år. Det er slut. Altså, at romanen har mistet status på en eller anden måde. Nu nævner du tv-serierne, kan man sige. Ikke? For 20 år siden var det filmene, der dominerede. Det er film, der bliver sat op på teaterscenerne rundt omkring. Køber du den? Altså, køber du det der med at sige, når man, altså, romanen som det store pejlemærke, som en hel generation taler om, det er forbi? Jeg synes, det er svært at sige, måske er det. Men for mit vedkommende som romanforfatter, så ser jeg tv-serierne som noget, der holder mig på dupperne. Mm-hmm. Altså, jeg skal lave noget, der er lige så godt. Jeg skal fange dig lige så meget, som denne her tv-serie, du er optaget af. Så egentlig tænker jeg, at det måske er positivt. Og jeg ser faktisk også, at der kommer rigtig mange store, gedigende romaner i Danmark. Og jeg tænker, måske der er flere, der har det som mig, at vi faktisk tænker, at der er de her tv-serier, vi skal bare gøre det endnu bedre. Vi har jo bedt jer om, hver især, at vælge et litterært nedslag. Et eksempel på en bog, som har betydet noget for jer, som har flyttet noget for jer. Merete, hvad vil du pege på? Jeg først tænker jeg meget tilbage i tiden, men sådan i nyere tid, så har jeg læst en bog, der hedder The Coddling of the American Mind, som handler om universitetskulturen i USA. Og det, jeg synes, det er sjovt, at det netop bliver en bog fra et andet land, og som handler om at dykke ned i en helt anden kultur. Fordi sådan, det er jo den kulturvirkelighed, vi træder ind i. Men det er også en faglitterær bog. Det er en faglitterær bog. Ja, en skønlitterær bog. Jamen, dem læser jeg også nogen af, men jeg, helt ærligt, så læser jeg mere faglitteratur. Det er nok åbenbart bare sådan, jeg er skruet sammen. Men lad mig lige holde fast i det. Fordi det tror jeg ikke er helt atypisk nødvendigvis. Går du rundt med en nane dårlig smittet over ikke at læse mere skønlitteratur? Nej, jeg bruger ikke ret meget tid på at have dårlig samvittighed. Og jeg læser også skønlitteratur, men når det er noget af det, som virkelig sætter sig hos mig, så er det noget af det, der får mig til at tænke videre, også over mit eget virke. Og den her roman, som beskriver den skrøbelighed, som unge mennesker på amerikanske universiteter får, dels fordi de er kunder, de opfører sig som kunder på universitetet, de kræver, at der ikke skal være noget, der er anstødeligt, og deraf bliver de mere skrøbelige over for verden. Det er utroligt udsagnsgivende for meget af det, der vi kan se, der sker omkring identitetspolitik. Og. Thomas, et litterært nedslag, en bog, der har betydet noget for dig? Så vil jeg tage Virginia Woolf. Ja. Og nu ved jeg godt, det er en rigtig stor klassiker at tage frem, men det betyder noget særligt, fordi at lige præcis der oplever man den fremmede erfaring, der er så afgørende for litteraturen. Og nu har vi vendt på dannelse nogle gange, ikke? Men det er jo præcis den dannelse, som der ligger som potentiale i litteraturen, at man kan erfare verden fra et andet sted end ens eget. Mm.
Birgitte, samme spørgsmål. Ja, og det så jeg først lige, inden jeg gik ind ad døren, så tænkte jeg, hvad er det egentlig, der har betydet rigtigt, altså som virkelig gjorde indtryk på mig i en ung alder, som ung kvinde, før jeg fik børn. Og det er bogen Ikke Uden Min Datter. Og den beskriver jo en kvinde, en amerikansk kvinde, som gifter sig ind i en anden kultur, en anden mand, og for at gøre en lang historie kort, rejser til Mellemøsten og kan ikke komme hjem igen, i hvert fald ikke med sin datter. Og det gjorde et vældig stort indtryk på mig som ung. Jeg kan huske, jeg sad nede et sted i Alperne og læste om sommerne og var på ferie og bed negle. Og ja, altså, den der, man kom helt ind under huden i, hvad der foregik i den her kvindes desperation i at kunne få sin datter med hjem tilbage til USA. Og så er jeg i gang med Tapita, som jeg kun lige er gået lidt i gang med. Jeg synes, folketingsarbejdet sluger jo meget tid, desværre. Men jeg vil godt læse Møller, en bog, der meget mere. Altså, hvis jeg går tilbage til min meget tidlige ungdom, så tror jeg, at Christiane F. Ja. Betød sindssygt meget for mig, fordi jeg fandt ud af, at den vej skulle jeg i hvert fald ikke gå. Du skulle ikke ende som... Nej, det var ikke... Jamen, du så ikke en fremtid som narkoman på... Gjorde et uudsletteligt indtryk i forhold til en virkelighed. Ikke? Og så vil jeg så sige, Ringenes Herre, da jeg blev lidt ældre. Den har jeg læst så mange gange, så jeg slet ikke har tal på det. I naturlig forlængelse af Christiane F. Morten? En ganske forfærdelig bog, som gør lige præcis det, som Milan var inde på før, nemlig prøver at spille noget igennem, altså hvad nu hvis verden er gået under, og det er det, som Cormac McCarthy gør i den bog, der hedder Vejen, The Road, hvor verden er gået under, og en far går afsted med sådan en indkøbsvogn og sådan en lille dreng i desperat og insisterende forsøg på at overleve. Ja. Og det, at man ligesom kan lave en dystopi på den måde der, så den overbeviser, det er noget af det, som jeg synes, romanen kan bedre end nogen anden, noget andet medie. Jeg nævner lige igen, hvis du sidder derhjemme med spørgsmål, indlæg og kommentarer, send dem til os på de sociale medier, så får vi dem op her og sender dem videre til panelet. Milan, nu nævnte du Dennis Jürgensen og Bjarne Reuter før. Hvis jeg spørger dig om en bog, der har betydet noget for dig, hvad vil du så vælge? Men jeg tror sgu, jeg vil vælge Zappa. Ja. Den har næsten opdraget mig mere, end mine forældre har. Den viser i hvert fald, hvordan man ikke skal opføre sig. Ja. Hvor gammel var du, da du læste den? Første gang? Ja. 12, tror jeg. Ja. Ja, ja, det er stærkt sager, ikke? Jo. Merete, nu sagde du det der før med tv-serierne, hvor du siger, at du føler, at du skal løbe lidt om kap med tv-serierne, eller at tv-serierne kan noget der. Thomas sagde før, noget af det, som romaner giver os, den indlevelse eller den empati, eller den oplevelse af at opleve verden fra et andet sted. Det er jo i hvert fald et klassisk argument. Det er det at sige, det at sidde med teksten selv. Selv at skulle danne billeder, selv at skulle læse igennem, selv at skulle beslutte, om man bliver ved, selv at skulle sætte tempoet. At det i hvert fald for folk, der holder virkelig meget af bøger, er et særkende ved bogen, som de andre medier, tv, film, den her binge-watching, ikke kan konkurrere med. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt, men så kan tv-serien noget andet. Og igen, det er jo aldrig enten eller. Vi kan jo begge dele. Man kan godt se tv-serier en dag og læse en bog en anden dag, og de har forskellige styrker. Og jeg synes, som jeg sagde før, at det vigtige er jo, at vi lærer noget om at være mennesker, og det kan vi på alle mulige måder og på alle mulige planer, og noget siger også forskelligt til forskellige mennesker. Så for mig at se, også hvis man skulle tale om det kulturpolitiske, så handler det faktisk om, at der er mange forskellige muligheder, at der er mange forskellige tilbud. At der både er nogle virkelig gode danske tv-serier, som der faktisk er investeret i. At der er nogle gode danske store romaner, som forfatterne har haft mulighed for at bruge tid på at skrive. Og at der er en masse smalle sager, digtsamlinger og underlige udgivelser måske, som bare er papir, der er krøllet sammen eller noget. Fordi at der skal være noget for os alle sammen. Og jeg synes nemlig, at nogle gange, når man i kulturpolitikken taler om bredde, så er det som om, at det skal være sådan, at en laveste fællesnævner, hvor jeg faktisk snarere synes, at man skulle se det som, jamen der skal være noget for mange forskellige læse- og oplevelsesformer. Morten Hesseldag, nu taler du om dystopierne før, ikke? Jeg ved ikke, om det er dig selv og din egen altså fremtid som forlægsdirektør, du forestiller dig med manden, der går altså med, indkøbsvognen gennem atomvinteren, ikke? Men hvis vi lige skal tale om dystopierne et øjeblik, så kan man jo sige, det er også en kompleks verden. Du nævnte Amazon før, som verdens største bogudgiver i dag.
Vi er jo ikke langt fra den virkelighed. Vi er der vel stort set allerede. Det er også derfor, jeg synes, det var så vildt, at en politiker siger, at det har vi ikke som politikere nogen grund til at lovgive overfor. Det er jo lige præcis der. Der er nogle strukturer, som kommer til at ændre alt i forhold til dannelse og i forhold til, hvordan man som en nation, en nationale forfatter, når ud til sine læsere. At man ligesom trækker på... Så Vestager håber du stadigvæk på, ikke? Det er da det bedste bud, jeg har hørt lige. Hvad Wonder Woman er for nogen, det er Vestager for. Ja, altså lige så meget Trump hader Vestager, lige så meget holder jeg af hende. Fordi hun faktisk... Undskyld. Hvad er det, hun skal lovgive imod? Jamen, vi har at gøre med nogle aktører, som sandsynligvis ikke betaler skat, som ikke overholder arbejdsvilkår, som går ind og ændrer butikstrukturer, som er boghandlere, som laver et program af udgivelser, som de kan trumfe igennem på baggrund af nationale udgiver. Det er et kæmpe problem for et samfund, og derfor alt snak om dannelse blegner fuldstændig, hvis ikke man som politiker forstår, at lige det er en central politisk opgave, både nationalt og internationalt. Så det er bare at trække på skulderen, da vi kommer op her. Det undrer mig virkelig. Ja, nu er jeg jo ikke politiker, men derfor kan jeg godt have en holdning til det. Jeg kender jo ikke nok til vilkårene til at sige, om de overholder arbejdsmarkedslovgivning osv. Men generelt, så synes jeg, at vi skal glæde os over, at der er nogle private aktører, der gerne vil sælge nogle bøger. Så kommer vi i konkurrence, så må vi jo kæmpe, fordi vi har gode kulturprodukter. Og vi kan jo også, hvis vi bliver bedre til at oversætte vores produkter, markedsføre dem meget bedre måske i nogle af de lande, der begynder at læse. Og som også begynder at læse produkter fra andre lande. Altså, vi har jo set en fantastisk succes for dansk film for år tilbage. Nu ser vi, har vi set en bølge af succeser i forhold til danske serier. Tænk så, hvis vi kunne sælge masser af bogprodukter i andre lande, hvis vi blev hurtigere til at oversætte og hurtigere til. Det er fuldstændig uoplyst, hvad du taler om. Altså, jeg havde ansvar for de danske tv-serier, dengang vi bragede igennem i verden med Forbrydelsen og Borgen. Det stoppede den succes i samme øjeblik, at Netflix og HBO slog igennem. Fordi de pludselig havde nogle muskler, som DR slet ikke havde. DR har 250 millioner i omsætning. Netflix har en investering i deres produktioner på 90 milliarder. Altså, Netflix har produkter fra alle. Så hvis der overhovedet er bund i det, du siger om din bekymring for dannelse og det nationale, så skal man jo også lovgivningsmæssigt sikre, at der er en ligelig konkurrence, frem for bare stiltigende at se på de her giganter, der ruller ind over grænserne. Og det gør det jo i alle lande. De ændrer jo fuldstændig på. Vil du lovliggøre Netflix og HBO? Man kan jo starte med at sikre, at de betaler skat. Man kan starte med at sikre, at den ytringsfrihed, som vi har hjemme, ikke bliver overrulet af Google, sådan, som vi kunne se i forrige uge. Altså, jeg tror, der kan være masser af problemer i tech-giganterne. Jeg tror, der kan være masser af ting, vi skal diskutere om, hvordan man begår sig på de sociale medier og ytringsfrihed. Der er masser af interessante, debatter der, som vi slet ikke kan nå at dykke ned i her. Men det ligger helt fast, at vi kommer ikke til at lovgive imod den konkurrence, som rammer os i forhold til kulturprodukter. Det kommer ikke til at ske. Så derfor bliver vi nødt til at skabe nogle vilkår, hvor vi faktisk kan lave nogle interessante danske produkter, som er levedygtige, både hos os selv, men også gerne ud over grænsen. Det er jo den måde, vi skal finde ud af. Med udgangspunkt i den logik, eller bare med udgangspunkt i det argument, der hedder, at vi kan ingenting gøre, fordi de er for stærke. Altså, vi kan ikke stoppe dem, medmindre vi har sagt, så gør som kineserne. Imod konkurrence. Nej. Det kommer ikke til at ske. Jo, men altså, man kan sige, hvis vi der, ja, altså, men mindre man forestiller sig den kinesiske model, ikke, hvor man bygger mure omkring landet, altså virtuelle mure, og siger, at Facebook må ikke komme ind her, New York Times må ikke komme ind her. Men man kan sige, Risager, grunden til, at vi har kulturpolitik i det her land, grunden til, at vi har kunstfonden, grunden til, at vi har det kongelige teater, det er jo, at vi godt ved, at det er et lille sprogområde, og vi er nødt til at stå imod. Og det som Hesseldal beskriver, er jo ikke en fjern fremtid, det er nu. Så kan man kalde det censur, man kan kalde det noget andet. Man må bare sige, altså magten er over de sidste 10 år skredet over til præcis Netflix, Amazon, de her aktører, altså i helt overvældende grad. Jamen selvfølgelig skal man skabe nogle levedygtige vilkår for, at der kan være nogle kulturprodukter i et lille land med et lille sprog. Men kan du gøre det uden at gå i krig med de der koncerner? Altså, jeg kan slet ikke se, hvordan man skal føre den krig. Jeg synes ikke, det giver nogen mening at sige, at det er den måde, man skal skabe plads til danske kulturprodukter ved at lovgive mod Netflix og HBO. Altså, jeg synes, det er vidunderligt, at jeg også kan se serier fra Belgien i øjeblikket. Jeg har lige set en fra Israel. Jeg synes, det er helt fantastisk at få den kulturinput. Henrik Møller? Jeg synes, det er lidt sjovt, når vi snakker Netflix, at man lavede, med Kevin Spacey der, som House of Cards, som jo var en konstrueret serie, taget ud fra, hvad er for nogle præferencer folk har.
hvilket vil sige, at historien var skabt ud fra noget markedsmæssigt i højere grad end egentlig at skabe en historie. Det var sådan den ene del af det. Det andet er jo, at vi har lige haft en serie omkring genforeningen, som jo på baggrund af public service bliver sendt i den bedste sendetid, som jeg jo synes på en eller anden måde er med til at fortælle noget vigtig historie, ikke kun for dem, der bor i området, men for resten af landet. Mm. Så det er lidt inde på, det er, jeg synes også, at vi skal holde fast i det der public service begreb, der hvor vi selv kan gøre noget. Men er du enig med? Jamen jeg vil sige, at det vi vel oplever, det er en form for monopolisering, altså hvor vi får nogle aktører, der er så store, så alle andre på markedet sådan set er uinteressante. Der kan man sige, kan vi kæmpe mod dem alene med lille land? Det bliver en hård kamp, der tror jeg, vi skal ind i EU med Margrethe, Vestager og så videre. Men jeg mener, at vi selv kan være med til at understøtte et marked herhjemme i forhold til dem, som har det dansk sprog. Birgitte Bjergman? Jeg kan forstå, Morten, han er bekymret. Det er jeg nemlig også. Og det er vi også i et konservativt folkeparti. Fordi det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi holder hånden under dansk produceret indhold. Og der er for store strømninger, som er inde og pille for meget ved det dansk sproget indhold. Og jeg vil meget gerne i det nye medieforlig, der kommer, se positivt på, hvordan vi kan komme omkring det, hvordan vi kan lave en god løsning på det område. Fordi der skal gøres noget, og det er også rigtig nok, som Henrik siger, det skal også gøres på et europæisk plan. Så det er i hvert fald budskabet herfra, fordi det er også noget, der bekymrer os rigtig meget. Så du siger, du er ikke enig med Risa, at du siger, det der er i det, det er, at det er dejligt, der er den tilgængelighed. Mm. Problemet med den tilgængelighed er, at det er nogle store mastodonter, som jo... Vi skal jo passe på vores lille sprogområde. Det er vigtigt, vores dansk sprogområde, både hvad det gælder litteraturen og tv og filmproduktion osv. Og det vil jeg gerne være med til at holde hånden under. Men rigtig Priselle, når du udgav bøger, skulle udgive bøger i Danmark for 20 år siden, 25 år siden, så skulle man tale med et forlag, eller i hvert fald dog med et trykkeri, så kunne man måske udgive selv, ikke? Man skulle ud i boghandlerne, man skulle løfte en hel masse opgaver, man havde brug for et forlag, ikke? I dag, jeg ved ikke om det er sket, men så kommer det jo til at ske, så en dag modtager du en mail fra Amazon, eller dem, der kommer efter Amazon, Alibaba, hvad ved jeg, som siger, hey, kom ind til en kop kaffe, nu skal du bare høre. Du sender også en PDF-fil med en bog. Du vælger et forsidebillede. Du giver os dit bankkontonummer. Det er det. Og så vil du blive udgivet. Du kan blive udgivet på alle sprog i hele verden. Amazon kan stå klar til at servicere dig på alle ender og kanter. Og du vil kunne blive lovet sandsynligvis en del af omsætningen, der vil være særdeles konkurrencedygtig i forhold til visse danske forlag. Ja. Jeg synes, det er altid meget vigtigt, når vi taler også om det der med konkurrencen, at kunst og litteratur er ikke konkurrence. Og det er jo også derfor, at nogle gange, jeg synes med vores regeringsparti, Socialdemokratiet, som blander sport og kunst og kultur rigtig meget sammen, at vi skal bare huske, at forskellen er, at kunst og litteratur er ikke konkurrence. Det er et andet sted, og det er noget andet, og det er jo det, alle siger her. Det giver os noget andet. Jeg tror, at Amazon, de sælger jo. De skaber ikke bøger. Og som forfatter, i hvert fald som jeg er forfatter, så har jeg jo et meget tæt samarbejde med nogle mennesker omkring skabelsen af mine bøger. Hele redaktionen. Men du forstår godt nu, jeg jo, godt... Jo, men det jeg tror bare, det er, at det er jo ikke nemt. Mm. Det er jo ikke nemt at lave en god roman. Men hvis nu Amazon kommer til dig, nu prøver jeg en gang til her. Ikke? Ja, men det de skulle tilbyde mig, hvis de tilbyder mig noget, det var jo også, at jeg tror, at de kunne tro, at de var kvalificeret nok til det med at lave en rigtig god roman. Eller også siger Amazon til dig, at du kan vælge den forlægger, du gerne vil have, du kan vælge den redaktør, du gerne vil have, du får det hele, som du gerne vil have det. Men du bliver en del af vores maskine, ja og nej, Amazon har ikke... Jeg køber ikke noget på Amazon. Jeg kan virkelig ikke lide Amazon. Okay. Og det er jo nogle af de der grunde med, at de netop behandler folk dårligt. Så jeg køber, og det synes jeg, det skal vi jo også huske, at det er et valg, vi har alle sammen. At vi kan faktisk holde dem ude ved at være med at bruge dem. Lad mig lige holde fast i det, du lige sagde, Marie. Du sagde det her med, at du mener, at Socialdemokratiet blander ting sammen, der ikke kan blandes sammen. Ja. Hvad er problemet ved at sige, at der er lige så meget kultur i en håndboldhal som på Det Kongelige Teater? Ja, altså, jeg synes, der er nogle store problemer i det. Og for det første, så er det den med, at det er to forskellige ting, fordi det ene handler om passion og konkurrence, og det andet handler om passion og fordybelse. Og så er det også noget med, at man kan sige, at sporten, den er, det handler også om tid på en eller anden måde. Sporten, det er noget, der er 3 minutters overtid, og man sidder sådan helt op og kører, hvor netop litteraturen
er tiden en helt anden. Og jeg tror, noget af det, der generer mig ved det, det er den underliggende præmis om, at det hele handler om fællesskaber. Mm. Det er det, der hele tiden bliver sagt. Det handler om fællesskaber. Jeg skriver ikke på grund af et eller andet abstrakt fællesskab. Jeg skriver af nogle helt andre årsager. Jeg skriver måske af ensomhed, eller sorg, eller folk, der er faldet ud over kanten. Og jeg synes, der er sådan noget happy, happy, hurra ting over det der fællesskab. Det bliver en spændetrøje for mig, og jeg synes, at den spændetrøje har ikke noget med kunst og kultur at gøre. Henrik Møller? Ja. Jamen, altså, jeg kommer op fra Helsingør, der har vi igennem årtier haft en diskussion omkring kultur og fritid, altså kulturlivet og idrætten, så vi faktisk har to forskellige politiske udvalg, et for kulturen og et for idrætten, ja, som jeg tror er sådan en helt grundlæggende diskussion af at sige, også som kulturministeriet, det der med, kan man have både sporten og kulturen inden under samme hat? Det kan man jo godt, altså, Altså kan man det, men man behandler det jo ikke på samme måde. Altså, fordi det er to forskellige ting. Nej, det synes jeg heller ikke, fordi man siger, at det indeholder nogle elementer i forhold til de følelser, det vækker i os som mennesker, som er fælles og ens, synes jeg ikke nødvendigt, hvis det er, at man men nu siger man rigtigt jo det her med, når I taler, og det gør I jo om fællesskaber, ikke? Altså, det er jo det er der, hvor I ser fællestemaet. Er det ikke rigtigt, det er sådan, jeg hører dig, Merete, at du i virkeligheden også siger, så føler du ligesom, at du skriver for at skabe et fællesskab eller bidrage til en bestemt national fortælling eller sådan noget. Det gør kunstnere jo ikke. Altså, kunstnere tænker ikke på den måde. De kan skrive udtryk sig af alle mulige årsager, nogen mere højtflyvende end andre. Men det der med at sige, al kunst og al kultur er en del af det samme store fælles nationale puljeprojekt, det har det vel aldrig været? Nej, det bliver det jo i kraft af det er. Altså, så jeg synes jo, det bliver en del af det fællesskab, vi har, når du har skabt den her. Men vi siger jo ikke, du skal skabe den til fællesskabet, men det bliver en del af det. Det er jo ikke, fordi folk ikke vil tænke selv. Så bliver begrebet fællesskab jo så udvandet, at vi ikke kan bruge det til noget. Der er jo forskel på, om jeg står over i parken her og føler et fællesskab med de andre FCK-tilhængere, og hader dem fra Brøndby. Fordi det skal man også huske, at den der tale om, at sport er fællesskaben, der er også en masse had og aggression, som er enormt godt kommer ud der. Det er slet ikke sådan. Men det er jo det samme med litteraturen, at den kan også slå sig, man kan slå sig på den, at den er kantet, og man kan være uenig med den. Og derfor så, jeg bryder mig virkelig ikke om den fortælling. Og Socialdemokratiet kalder det en fortælling, ikke? Og jeg tænker, ej, I skulle altså gå til en professionel, ikke? For det handler også om det der med, at det er som om, at det professionelle lag, og det bredden, som man kalder det, at det skal være et, og det er det ikke. Henrik Møller? Det kan godt være, at der bliver talt ned i det. Det er ikke sådan, jeg opfatter det. Som jeg siger, jeg har siddet 8 år som kulturvalgsformand i Helsingør Kommune, hvor noget af det, jeg synes, vi var rigtig gode til, det var at sikre, at vi havde nogle kvalitative store fyrtårne, Museet for Søfart, Kronborg, vores gadeteaterfestival, vores kulturhus, kulturværftet med Kvikfestival og så videre. Og der har vi jo været meget bevidste om, at vi har noget her, som faktisk har en kvalitet, som er meget højere end meget andet. Men vi har også været pinligt bevidste om, at folk skal kunne se sig selv i den investering, vi kulturelt set har gjort i kommunen. Det vil sige, vi har også været nødt til at lave en bred investering i det, hvor at noget måske synes, det her var lidt langhåret, lidt abstrakt, lidt svært at forstå, at der faktisk også har været nogle tilbud her, som har givet mening for de her folk. Og det vil sige, så giver det også mening at investere i Shakespeare-fortællingen, identitetsfortællingen osv. Så jeg er ikke helt enig i, at vi bare når siger, at det skal være det samme øllebrød. Når du efterspørger, Riese, når du starter med at sige, altså i virkeligheden, så er der et behov for en refleksion og en fordybelse og en ro, eller hvilke ord vi nu vil bruge om det, som vi har glemt i det tiden. Hvem kan garantere det? Altså før siger du ikke hjælpe Morten Hesseldal og Margrethe Vestager med at bygge murer mod Google Amazon. Du tror ikke på det. Hvem skal så skabe det ro og den refleksion og det rum, hvor man stopper op, hvis ikke det er politikerne? Det skal både hjemmet og skolen, men jeg vil bare sige, at jeg synes faktisk, det er skønt, at Socialdemokratiet de indskriver foreningslivet i kulturen igen, og det burde have været de borgerlige, der har gjort det, men det gør Socialdemokratiet, og jeg synes, det er så fint, fordi hvis man ser det fra et dannelsesvinkel, som jeg ikke kan lade være med at gøre, så er dannelse, det er altså både kundskab og fordybelse, viden osv., men det er også adfærd. Og adfærden, altså det, at vi lærer at indgå i et fællesskab, at vi forstår at udvise empati over for andre, at vi er sammen om noget og accepterer de regler og rammer, der nu er, det lærer man i foreningslivet. Det er ekstremt almendannende, og derfor er det det andet ben af dannelsen. Det er muligt, du ikke er politiker længere, du kommer videre i dit liv, ikke?
Men tillykke med det. Men du lyder næsten som en, fordi jeg spurgte dig, hvis jeg ikke... Jeg blev bare lige så glad for det her perspektiv. Jeg hørte det som en jobansøgning til Socialdemokratiet, ikke? hørte du det også sådan? Nej, jeg var kæft på kanten alligevel. Ja, nu kan jeg jo sige, vi går ind for regulering. Altså, vi går ind for markedskraft, ja. Men vi synes også, de skal reguleres. Jeg hørte jeg ikke med rigtigt. Jeg skal bare holde fast til at rige, fordi det, jeg spørger dig om, det er, at du siger, at du efterspørger ro og refleksion. Mm-hmm. Masser af mennesker vil sige, det er markedet, som du er jo stadigvæk begejstret for. Det marked, som du er så begejstret for, er den faktor, der har skabt tempoet, som har skabt fragmentering, som har skabt atomiseringen. Hvis du ønsker ro og refleksion, og vi skal stoppe op, og der skal være plads til nærvær osv., så kommer det kun, hvis politikere i et land af Danmarks størrelse nu går ind og fører en, altså skal vi sige, meget offensiv kulturpolitik, fællesskabspolitik. Ja, nej, der er altid forandringer, der er altid trusler i verden. Det var der for 50 år siden, for 100 år siden, 150 år siden. Mm. Også i meget vildere grad end det, vi oplever i dag. Men barndommen er en særlig tid, hvor man skal skærme børn fra verden. De skal både indføres i verden, de skal udfordres, men de skal også skærmes, og det sidste, det har vi glemt. Og derfor så nogle gange så presser vi alle voksenkravene helt ned i anden klasse og spørger børn, hvordan vil du løse klimakrisen osv. Så det at skærme børn, den del skal med. Og der er skolen jo et rum, hvor man for eksempel kan slukke mobiltelefonen. Mm. Den kan man lægge væk, mens man er der. Så kan man fordybe sig, og man kan have en samtale. Man kan måske ligefrem opføre et teaterstykke. Hvornår har nogen sidst gjort det i skolen? Jeg snupper lige ordet fra dig her, Bergman. Lad mig lige høre en gang. Fordi nu siger Riisager det her med, altså du vil gerne skærme børnene, og samtidig er du skeptisk over for, hvad politikerne kan og hvad de skal påtage sig opgaver. Hvor meget bærer man? En ting er de gode intentioner, ikke? Altså en ting er jeres fælles målsætning om at sige, det er dejligt, at folk læser bøger, det er dejligt, at folk bruger kultur osv. I kan blive enige langt hen ad vejen. Har Riisager ret i at sige, når man over for børn for eksempel, der er der brug for noget andet også? Altså kommer vi til at se, kunne det også være konservativ kulturpolitik at sige uddannelsespolitik, dansespolitik at sige, jamen nej, ingen mobiltelefoner i skolen. Ja, digitaliseringen er gået for langt. Vi skal altså styre det her. Altså, vi kommer ikke til at detailregulere på den måde. Hvorfor egentlig? Det skal kommuner og skoler. Nej, det er simpelthen alt for... Det er imod vores værdigrundlag, for at sige det, som det er. Det, jeg gerne vil tilbage til, det er... Den her regering, synes jeg jo, på mange måder har svigtet kulturen. Vi står under en kæmpe krise, og det er bare for at sige, at der er forskel. Jeg kommer nemlig også fra Helsingør, og der har man satset rigtig godt på kulturen. Men det har man ikke med den her regering. Og det ser vi jo også nu. Jeg ser jo gerne, at vi får lavet en national læsestrategi, som netop går ind i vores uddannelsessektor, og netop går ind i vores kulturministerie. Altså, at vi får koblet de ting sammen. Fordi det er vanvittigt vigtigt, at vi netop får læsning igen tilbage i skolen i langt højere grad, men også ned i daginstitutioner, altså at vi starter tidligere, at vi får... Men undskyld, det er 2 minutter siden, at du sagde, at du vil ikke detaljstyre det fra Christiansborg. Altså, må du ikke lave regler? Nej, jeg vil ikke lave regler om mobiltelefoner må være der eller ej. Du vil gerne lave regler om hvor du påbyder læsning. Hvilket? Du vil gerne påbyde læsning fra Christiansborg. Jamen, vi har jo allerede... Altså, jeg synes, læsning... Altså, det er jo noget med at sige, at læsning skal der være fokus på. Ikke? Det skal være implementeret i vores... Men ude i virkeligheden... Men så hvordan... Altså, jeg kan jo ikke sidde og sige, skal det være en halv time, skal det være en hel time? Det får mig ikke til at sige her i dag. Sidste år blev der faktisk en rigtig god aftale om folkeskolen i Folketinget, og hvor der blandt andet stod, at gode læseevner er en forudsætning for tilegnelse af viden og færdigheder i alle fag, og der er en sammenhæng mellem lysten til at læse og hvor god man er til det. Altså en klar forståelse hos politikere, meget bredt i Folketinget, at læsning, det er jo ikke kun et spørgsmål om at tilegne sig gode historier, det er også en evne til at fordybe sig, således at man kan læse matematik, eller blive ingeniør, eller komme ind i alle mulige andre fag, og at man samtidig forstår, at det at blive god til at læse og kunne de andre ting, det forudsætter, at man også har en lystfuld tilgang til det. Så det ikke kun er en pligt, det er skal det også være, men at der også er en lystfuld tilgang. Det synes jeg var meget visionært, og det blev vedtaget meget, meget bredt i Folketinget. Selvom der er varmt under de her lamper på den her sensommerdag, så bliver vi lige hængende 5 minutter mere end klokken 4, fordi jeg har et par spørgsmål, jeg skal have. Det lød som en cue til dig, lige præcis det, som Hesseldal sagde her, Thomas. Du startede jo med, altså du siger, og det var udgangspunktet for diskussionen, du siger,
Forskningen viser, at der er sket noget. Der er sket noget i børn og unges forhold til bogen. De opfatter det som pligtstof på en måde, som de ikke gjorde før. Nu siger Bergman før, nej, man ønsker ikke at bruge forbud. Riisager siger, du tror ikke på, at man kan bygge murer mod det udefra kommende. Ikke? Jeg hører Henrik, og jeg hører regeringen sige, at der skal så at sige, altså være plads til meget, være plads til det hele. Men vi står over for den udvikling, som Hesseldal beskrev før. Det er ikke en udvikling, som vi kontrollerer i Danmark. Hvis der er nogen, der har vundet på det sidste halve år, så er det Amazon. Så er det Apple, nu den mest værdifulde virksomhed i amerikansk historie. Kommer vi til, Thomas, tror du, hvis vi skal skabe det rum til læsning, kommer vi til at se politikere gå ud og sige, vi skal have en bogpolitik, og ja, det bliver en lille bitte smule offensivt. Og vi er nødt til simpelthen at sætte det igennem og prioritere det, hvis vi ønsker, det skal ske. For ellers taber vi til markedet, og vi taber til iPads'en. Det håber jeg. Fordi altså, vi kan sammenligne det med digitaliseringsstrategier. De er jo meget offensive. Mm. Derigennem så viser samfundet jo også, det er jo en vigtig værdi i samfundet. Vi vil gerne digitalisering. Mm. Hvis man ikke gør det noget tilsvarende inden for læsning, så får man jo ikke markeret betydningen. Men de forskningsresultater, du får ind i dag, det er vel også forskningsresultater, der viser, at det her det er lykkedes. Altså når politikerne for 10-15 år siden sagde, at alle folkeskoleelever skal have skal have adgang til nettet. Alle folkeskoleelever skal have sådan noget. Det er jo også politikerne, der har drevet digitaliseringen frem. Ikke? Jamen, det er det. Men det er jo ret vigtigt her at sige, at det ikke er nødvendighedens logik hele vejen. Nej. Fordi hvis vi kigger på læseglæde og udtryksglæde, så er det faktisk skrevet ind i Dansk Fags fagformål. Og det ligger meget smukt jo i forlængelse af det, du også sagde lige før, Morten. Når vi så kigger på OECD's undersøgelse, der hedder Pearls, så ligger vi sammen med svenskerne nederst i, om eleverne oplever arbejdsglæde eller læseglæde. Og der skal vi jo gøre en forskel. Og der må vi sætte ind. Det kan vi ikke bare lade være op til at digitaliseringen er dem, som der ligesom siger, at det er den vigtigste værdi i forhold til skolen. Hesseldal, hvad drømmer du om, at politikerne, altså hvis vi lige lægger Amazon og de her ting, der bliver bolden hele tiden sparket op til EU-plan. Hvad kunne en national bogstrategi indeholde, hvis man formulerer sådan en? Jamen, at man ikke bare tror, at der er et quick fix. At man tror på, at der er en meget, meget stærk alliance med lærere og med forældre og politikere, om at bakke op om læsning, fordi vi alle sammen, og evidensen viser det, alle sammen kan se, hvor vigtigt det er. Der kan vi faktisk gøre en forskel, og noget, der rækker ud over bare en enkelt kampagneuge, men altså en bred indsats, ikke mindst i folkeskolen. Milan, det var dig, vi startede med, det er jo virkelig dig, vi står og taler lidt om, ikke? Ja. Så lad mig spørge dig, hvordan oplever du det her? Altså, hvordan oplever du, hvad får du ud af at læse Zappa snarere end at se Zappa? Jamen altså, man får noget nyt, man får jo noget ud af kultur, som man, eller bøger, som man ikke får gennem andre medier. Jeg har en masse venner, som ikke rigtig læser bøger. Hvad siger de om det at læse bøger? Hvordan siger de? Jamen, de synes simpelthen, det er ekstremt kedeligt. De synes, at YouTube, Netflix, Spotify er langt mere sjovt. Jeg kan til dels godt følge dem, men det er jo også, fordi vi har den her digitaliserede kultur, hvor det ligesom går ud på at stimulere sig mest muligt, ikke hele tiden have noget at blive stimuleret med. Det er også derfor, der er så mange, der er begyndt at høre lydbøger i stedet for at læse bøger, og derfor der er så mange, der er begyndt at høre Spotify. Så du siger, det er deres oplevelse, at de oplever det som kedeligt. Du kan genkende det, som Thomas siger før, at de opfatter det som skoleagtigt. Ja, det kan jeg. Jeg har en ven, han er ordblind, og ham havde man faktisk opgivet helt indtil 6. klasse. Det er igen det der med, hvor vigtigt det faktisk er at læse, også med de andre fag. Ja. Men da han så blev udfordret i faget, og så begyndt at læse, så kunne han også de andre fag langt bedre. Du sagde før, vi har forstået det rigtigt, du vil gerne være større end Bjarne Reuter? Ja, yeah, altså sådan et par millimeter vil det ikke være. Så man siger, at det er, men du siger, og når du har besluttet dig for, det var det, vi talte om i de første minutter, når du har besluttet for at blive forfatter, så tænker du ikke, det er bare noget, jeg skal lave indtil Hollywood ringer. Du vil faktisk gerne skrive bøger. Ja, det vil jeg da. Altså, ja. Oplever du, vi er nærmest de sidste minutter, Morten Hesseldal her, oplever du i den her fase, der er nu, og fordi sandheden er jo den, at store dele af kulturlivet er enormt hårdt ramt af det, vi oplever nu. Mange af de folk, der skriver bøger for dig, som er vant til at tage ud på folkeuniversitet og biblioteker, er det ikke rigtigt, Merete, at holde foredrag? Dem har der ikke været mange af det sidste halve år. Ikke? En ting er så, hvis man er forfatter, der faktisk bliver lånt på bibliotekerne og sælger bøger. Noget andet er, hvis man er en forfatter med en meget lille kundeunderlag, så det er ikke særlig sjovt i øjeblikket. Hvordan bliver det at være forfatter i Danmark de kommende år?
pandemien der ved, så kan man vel ikke tjene penge som forfatter ved at holde foredrag ude for samlingshusene. Men det, at læsningen bliver omfavnet så massivt, som den gør i Danmark og i resten af verden i de her perioder, det jo taler jo virkelig til fordel for bogen. Så jeg er meget optimistisk, og jeg lægger også mærke til, at de største serier på HBO og Netflix, de baserer sig jo på bøger. House of Cards eller Game of Thrones. Ikke? Så der er også noget fødekæde der, hvor der kunne tale for, at bogen, også når det handler om at udvikle tv-serier, har en rolle at spille. Sidste spørgsmål, Morten Hesseldahl. Vi er så vant til her i landet, at vi gerne vil begge dele på én gang. Ikke? Altså, vi vil gerne både det smalle og det brede, det gør I på Gyldendal. Vi vil gerne både give plads til individet og til fællesskabet, det taler vi hele tiden om. Og det gælder jo selvfølgelig også i det der modsætning og det møde mellem det kommercielle, altså det markedsliggjorte og så det statsstøttede. Politikerne, nu har vi nogen stående her, de kommer jo til at stå i en benhård prioriteringssituation. Det er rigtigt, ikke? Altså det er den økonomiske virkelighed, I kommer til at sidde og lave finanslov i osv. de kommende måneder, det ser hårdt ud, ikke? Altså, så de mangler ikke steder at bruge penge. Kommer vi til at opleve også et forlag og resten af et kulturliv, som skal gøre sig umage for at sige til politikere? Ikke støtte fra staten, men jeg kan jo stærkt opfordre til, at man støtter forfatterne, sikrer nogle ordentlige vilkår for forfatterne, og så kan jeg opfordre politikerne til at lave nogle rammebetingelser, så man ikke får den der sindssyge ulige konkurrence, der er, når Amazon og de store mastodonter ruller ind over grænsen. Fordi det er jo ikke konkurrence, vi får der. Det er monopolforetagende, og det, der altid ligger som nummer et i et hvert kapitalistisk samfund, også i det amerikanske, det er, at man skal begrænse monopolers udbredelse. Og det, at man ligesom opgiver at gøre det, man bare ser dem vælte ind og smadre vores butikstrukturer og smadre vores publicistiske frihed, det er jo det, der er konsekvensen, hvis ikke man lovgiver. Hvis jeg så spørger dig, om det er erhvervspolitik eller kulturpolitik eller demokratipolitik, kunne man næsten kalde det, så vil du sige, det er det hele, ikke? Det er det hele, ja. Det handler om vores nærhed, det handler om, hvad det er for et samfund, vi gerne vil have. Vi vil gerne have et samfund, hvor der er boghandler rundt omkring i lokalsamfundene. Vi vil gerne have et samfund, hvor vi selv styrer og vælger det, vi udgiver. Så bliver man da også nødt til at lovgive over for noget, som i den grad trækker tæppet væk under fri konkurrence, frie ytringer, som de her store tech-giganter gør. Ja, I også fra regeringspartiets side de sidste måneder at betragte kulturlivet lidt så meget som altså en erhvervssektor på linje med alle mulige andre, Henrik? Nej, det synes jeg ikke. Altså, men jeg synes jo, der er nogle snitflader inden for kulturen, hvor man ikke behøver at være så bange og så angst for det. Nej, jeg tror mere, at coronaen her har fået gjort det, at Thor Nørre Trang, der havde den der med samfundsglæde. Altså det, man hele tiden tager for givet, det er først, når det bliver truet, at man egentlig er opmærksom på, hvad det har af betydning. Mm. Og det er ligesom det, at kulturen og litteraturen osv. har spillet en rolle. Men køber du argumentet, det er simpelthen et andet spørgsmål, det bliver det sidste, jeg stiller. Køber du argumentet om at sige, der er noget ved det at være forfatter? Der er noget hvad? Der er noget ved det at være forfatter, som er så formålstjentligt for samfundet, som er så værdifuldt for samfundet, at I bliver nødt til fra politisk hold i de kommende år at sikre kunst- og kulturlivet fra at falde i stormen, fordi ellers er der masser af mennesker, der forlader det, vælger en anden karriere til, simpelthen fordi det ser så hårdt ud. Jamen det synes jeg, og jeg synes bare en ting, vi ikke har nævnt så meget, du nævnte til sidst, men det er bibliotekerne, det her. Jeg mener, de har en rolle at spille også i forhold til den litteratur, der kommer videre, både at få den formidlet, men også økonomisk i forhold til at have et økonomisk grundlag til at kunne gøre det. Alright. Tusind tak til hele panelet, på vegne af det tekniske hold og alle bag arrangementet. Tak for nu.